Hejsa, har du mod på at lære en ny sangleg? Du kender den måske, eller måske kender den ikke. I hvert fald, så kan du være med. Den lyder sådan her. Jeg så en krokodille og en flyvende ørn, en svømmende fisk og en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. La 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 la. Jeg så en og en flyvende ørn, en svømmende fisk og en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. La na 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 na. Jeg så en svømmende fisk og en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. Ja, na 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 na. Jeg så en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. Na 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 na. Jeg så en og en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. Na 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 na. Jeg så en hare, en bæver, en fjollet elefant. Na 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 na. Jeg så en bæver, en fjollet elefant. Na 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 na. Jeg så en fjollet elefant. Na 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 na. Jeg så na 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 na. Jeg så en krokodille og en flyvende ørn, en svømmende fisk og en orangutang, en hare, en bæver, en fjollet elefant. Na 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 na. Så kan du ny sangleg.